Jamen, velkommen til en fucking ny video. Er du sindssyg, mand? Det er blevet aften. Vi er... Er du sindssyg? Hvor lang tid siden er det lige, vi ikke har lavet en video, mand? Nej, det er sgu længe siden, mand. Det kan you think. Prøv at se, hvad vi fandt deroppe. Det er en form for en UFO, ja. Svensker har bygget her for nogle par år siden. Ja. Vi prøver at komme ind, men vi skal åbenbart have en chip til det. Det er spil. Så... Altså, vi skal kunne kravle deroppe, ikke? Jeg har hørt et eller andet med, at der også findes frikadeller der. Det er faktisk rigtigt. Ja. Det eneste, der er frikadeller til. Præcis. Ja. Og så tager vi den. Stop. Er du ved mig? Så lægger vi lige mobilen her. Men ham der, han bliver ved med at køre rundt, som om han har en eller anden raket, mand. Han er dybt til grin, mand. Hvad er hans fatbike på? 500 watt? Ja. Den der bulldog, den bliver ved med at kigge på os. Kan du prøve at accelerere lidt? Jeg venter 2 sekunder. Jeg har lige fået det smoke. Oh shit. Prøv alligevel. Ja, du bliver nødt til at lægge den på den der mode. Hvordan kan det være, at du ikke har den så meget på turbo mode? Jeg kan bedre lide suset fra den her mode her. Fordi den begynder langsomt, og så ligesom turbo, den lader op, og så flyver du bare lige pludselig. Okay. Mens du gør det, så kan du også lige sidde stille, og jeg kan tage en god thumbnail, hvis det nu bliver den thumbnail. Yes. Er du vimmer en bimmer, mand? Skal vi se her. Cool. Nu! Ja, nu er der fart på, mand. Nu kan I fandme godt gemme alle jeres tuneknaller der, for vi spiser dem, mand. Prøv igen. Er du ved mig? Altså, den graver bare ned i jorden. Ja. Kan I prøve at accelerere med den? Ja, prøv at se. Klar? Ja. Shit! Sådan der. Jeg har ikke så meget batteri, så... Sheesh. Oh shit, oh shit. Oh shit, der var en kanin, mand. Fuck, den gjorde bange. Oh shit. Jeg ved ikke, hvor scary det er at køre alligevel de der 35 på grus på en løbehjul. Selvfølgelig kan det godt køre hurtigere, men jeg har vejdæk på, så det glider ekstra hårdt. Ligesom en jomfru. Wow. Ja. Sus. Ja. Vi håber, det er Ja, jeg så det godt. Ja, ja. Er den så stærk, mand? Ja. Shit. Ellers er det min, der rammer op. Og det gør min også. Ja. Jeg har lagt det forkert. Sheesh. Og så har vi en dinosaurus. Velkommen til Jurassic Park. Prøv at se ham. Så han bare der chiller. Kan du så tage hovedet op? Skal de ride? Ja, prøv at ride på ham. Måske vil han gerne have trekant. Nå? Hvad så, dinosaurus? Nu skal du have noget menneskesex. Så? Nå? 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 Skal du også have den i røven? Nej. Jeg får fucking ondt i halsen, mand. Jeg snæver, mand. Eller jeg svæver, mand. Oh!
Prøv lige at se den her crosserbane. Ja. Ja. Klarer det som en jomfru, mand. Fuck, hvor er det sygt her, mand. Se, hvordan den klarer det. Op ad en kæmpe bak. Uden problem. Uden problem. Oh shit, der er sand, pas på. Så har vi så også en dinosaur. Ej. Præcis, der er 2 par derovre. Skal vi gå og spille smart med vores? Jeg kan ikke køre ned af den her. Nej, det gør jeg ikke. Nej tak. Pas på sanden. Oh shit, oh shit. Skal vi se, om vi kan overhælde de der på deres Xiaomi? Ej, de drejer ind, de der, mand. De drejer ind, de skal gå og ryge en joint, de der, mand. Så er der sådan nogle racetracks her. Oh shit. Ja, men jeg troede, at der var... Ja. Oh shit. Ja, pas på, mand. Det er derfor, jeg er stoppet op. De kan godt snude dig, de her. Ja. Fucking bok på mig. Du er mere fucking bok på mig. Jeg er svært på alt, du er fucking... Ja, du